Velkommen til dagens massagetrik her hos Stærke Hænder. Vi skal arbejde med et giv slip-punkt, som sidder lige her under kindbenet. Du skal bruge en finger til hver side, og jeg vil tage den her i midten. Og husk, at den skal være mikrobøjet. Det var det, vi snakkede om sidst for at skåne ledene. Hernede i bunden har du det dybeste sted på dit kindben, og så går du op til der, hvor du kan mærke tænder og gummer ind her. Ydersiden af din finger hviler op imod den her store kæbemuskel. Så start med at lige så stille tryk ind mod gummerne, og samtidig pres op. Jeg nærmer sådan under dit kindben. Gå en lille smule på opdagelse. Varier trykket, retningen af presset. Hvis jeg giver slip nu, så tror jeg, du kan se præcis, hvor det er, jeg mener. Ja, det er simpelthen massagebuddet i dag. Der findes flere fotografier af mig fra familiefester, hvor jeg sidder sådan her. Det er altså også virkelig behageligt og afstressende, men det er måske ikke det allermest charmerende. Jeg glæder mig selv til at se den her video, om jeg tør poste den.